Med Hercules-projektet der har vi været afhængige af, at alle har bidraget for, at det kunne lykkes. Uden det, der ville vi ikke kunne løse de her opgaver. Det er enormt fedt, at vi kan lykkes med at tage hinandens styrker. Der er nogen, der er gode til at lave noget mekanisk, der er nogen, der er gode til noget ingeniørarbejde. Så vi har været sindssygt gode til at hjælpe hinanden og spille hinanden gode. Alle folk har udviklet sig under det her projekt. Det har været fedt at se. Et projekt på den her størrelse har selvfølgelig i sig selv været spændende, fordi det er jo altid sjovt at bygge stort. Og så synes jeg bare, at det er enormt fedt at være med til at bygge en maskine, der er så innovativ og som kan være med til at ændre markedet. Alt er styret ned til mindste detalje. Vi ved lige præcis på millimeteren, hvor benene er henne. Vi ved, hvor meget vi trykker med. Når man bygger sådan noget her, så er der jo altid en proces, og vi bliver klogere for hver gang. Jo, ikke? Så der har vi nogle ting, det ved vi virker, så det har vi brugt igen. Og andre ting, der har vi bare måttet tænke helt nyt hele vejen igennem. Der har virkelig været stort arbejde, hvor de fleste folk ikke kan se, hvad vi har lavet, men for os har der været banebrydende. Så kæmpe skridt her for os, ikke? Og det har været fedt. Det har været spændende som konstruktør at arbejde på en opgave som Hercules. Hvad er pladsforholdene, og hvad vil kunden have, og hvad er vores erfaringer fra tidligere, som vi vil have med over. Det er spændende at udtænke, hvordan det hele det skal bygges. For mig har det Hercules-projektet været særligt sjovt på grund af kompleksiteten og de faglige udfordringer, som jeg virkelig godt kan lide. Det gør ikke noget, at det er en lang stejl kurve opad, bare vi når toppen. Det er sådan, jeg har det. Jeg er stolt af, at vi har været så gode til at hjælpe hinanden. Generelt i min karriere, ja, der har det været noget af det fedeste. Det er helt sikkert.